Man binder os på mund og hånd, af Poul Henningsen. Gribe efter blanke ting vil være det lille grådigt barn. Binde andre med en ring gør man som hele befaren. Tænk, hvor har man stået tit og delt et vinduesparadis. Helle, helle, det er mit, og livet går på samme vis. Man binder os på mund og hånd med vanens tusind stramme bånd. Og det er besværligt at flagre sig fri. Vi leger skjul hos en, som ved at skærme os mod ensomhed, med søde kontrakter, vi luller os i. Kunne vi forbyde de tre ord, jeg lover dig, var vi vist i kærlighed på mere ærlig vej. De ord, vi svor med hånd og mund, de gælder kun den korte stund, til glæden er borte og alting forbi. Kærlighed og ægteskab, hvad kommer de hinanden ved? Kedsomhedens tomme gab til kæben går af led. Elskov er den vilde blomst, i gartnerhænder går den ud. Skærmet får den sin bekomst, men blomstrer hit i storm og slud. Man binder os på mund og hånd med vanens tusind stramme bånd. Men ingen kan ejes, vi flagrer os fri. I alle kærtegn er en flugt, de røde sansers vilde flugt fra pligternes tvungne fortrampede sti. Du må ikke eje mig, jeg ejer ikke dig. Alle mine kys er ikke ja og ikke nej. De ord, vi svor med hånd og mund, de gælder kun den svimle stund, det netop er kysset fra dig, jeg kan lide. Møde, hvad der venter os, og ingen ved, hvordan det går. Bager skæbnen uden trods, hvad der så forestår. Glad vil være en venlighed, men uden tro, at det bliver ved. Søge fred i det, vi ved, at vi har ingen krav på fred. Man binder os på mund og hånd, men man kan ikke binde ånd. Og ingen er fangne, når tanken er fri. Vi har en indre fæstning her, som styrkes i sit eget vær, når bare vi kæmper for det, vi kan lide. Den, som holder sjælen rank, kan aldrig blive træl. Ingen kan regere det, om vi bestemmer selv. Det lover vi med hånd og mund i mørket før en morgenstund, at drømmen om frihed bliver aldrig forbi.